Jeppe? Ja, jeg skrider nu. Yes. Jeg overgår simpelthen ikke mere. Klokken er blevet mange, og jeg skal hjem, og der er fodbold i fjernsynet. Så jeg er lidt nu. Jo. Hvad med dig? Skal du ikke også snart hjem? Jo, det skal jeg egentlig, men jeg er lige ved at bestille noget undervisning på Nationalmuseet. Jo, han har jo snakket hele ugen, om ikke snart skulle det. Det ved jeg, det gør. Det er jeg glad for. Det er han nemlig, så der er lige lidt arbejde nu, tror jeg, med det, men det er fint. Du finder ud af noget. Vi ses bare i morgen. Skal vi se det? Jeg lidt nu. Jeg skal lige høre, hvad hedder det, er den sidste, der er? Der er i forhold til alarm. Ja, du er den sidste. Jeg har lige været rundt, men i fysisk form er du den sidste. Der er selvfølgelig lige Bjarne Pedel. Har du ikke hørt om ham? Nej, ikke. Bettina og Anders, det er jo, har de ikke fortalt om ham? Aldrig hørt om. Nå, at for et par år siden, der var det vist Teknisk Landsforbund, der havde det her hus. Og de havde ansat en pedel, som tog sig alt det praktiske her i huset. Så vidt jeg husker, så hed han Bjarne. Han var lidt en sær mand, og han sagde heller ikke særlig meget. Han holdt sig meget sådan for sig selv ved kælderen, hvor han, han byggede fuglehuse og stod nede ved drejebænken. Bjarne kunne vist godt lide at få en lille en, og han havde sit eget lille depot med en masse sprut nede ved fyret, som han gik og pimpede af. Derfor lugtede han alkohol og tobak og sådan. Så en dag, så vidt jeg ved, så var der en, der havde snedet sig ind på ham og havde hældt noget arsenik, altså gift, Jeppe, ned i Bjarnes flaske med jeg ved ikke, hvad det var, en sprutflaske. Men i hvert fald, kort tid efter, så faldt han død om. Klask, så lå han der. Ikke? Og først efter en uge, så fandt de ham. Og madikerne, de havde allerede været godt i gang med ham og havde ædt hans øjenæbler og hvad ved jeg. Det er det, jeg har hørt. Okay, det lyder jo en ret sindssyg historie i virkeligheden, ikke? Men altså, hvem skulle have slået ihjel? Ja, en sindssyg historie, ja, men jeg ved ikke, hvem der slog ham ihjel. Jeg ved bare, at de solgte, eller Teknisk Landsforbund solgte det hus, og vi købte, og de solgte fordi noget med, at der skete mærkelige ting og mærkværdige oplevelser, hvad ved jeg. De solgte det, vi købte, og efter sigende, så går han igen, Bjarne Pedel. Han render rundt i huset, specielt ved fuldmåne, og han skal hævne sig. Han skal tage et liv. Det er hvad jeg ved. Et liv ved fuldmåne, og det er fuldmåne i aften i øvrigt. That's all I know. Jeg tror sgu ikke rigtigt på det der spøgelse. Nej, fint. Ja, nej, det er også fint. Det er bare sjovt. Nu ved du det i hvert fald. Jeg løber nu. Jeg skal hjem. Jeg har travlt, og vi tales ved, ikke også? God arbejdsløst, og vi ses. Hej. Martin? Martin? Hallo? Hallo? Martin?